Sekitali tereya itten. Den er høj de sidste skoledag, så vi rammer den af scenen hver stands, ulalala. Klar at sidde i 5C, rammer Peter 20 minutter for sent, ulalala. Sen sommer, de starter den som et i. Første time, husker alle, da de kom for sent. Små børn, det er sportsligt på 8. Eller, det kommer an på, hvordan man ser på det. Stor flok, leger skolen, husker det en gang. Køj i seng, under syv, slår og dukker varm. Så vil jeg ikke spise, hvor det handler, hvor det ligger. Og det er hånden, at det vil være lækker. På piger, der klarede dem. For andre endte det i et mareridt. Jeg slutter, vi skal til eksamen. Se mig gå herfra med minus 3. Når jeg ser på formler og eksamensnoter, så ved jeg alle veje før til rom og cola. Kigger på det standpunkt, jeg har modtaget. De ringer fra Howard, jeg er optaget. Nah.